Jeg har sat håret i dagens anledning. Mine damer og herrer, tidligere på dagen, der lavede jeg en video her for 11 timer siden. Der lavede jeg en video, som hed, Real Madrid har ingen chance for at komme i Champions League finalen. Jeg kan faktisk se, at jeg har faktisk lavet en tastefejl. Finalen har jeg skrevet. Men ja, Real Madrid har ingen chance for at komme i Champions League finalen. Det var det, jeg sagde jo, fordi jeg ved, hvad jeg snakker om. Du har ikke nogen chance mod Emiraterne. Så der var ingen engang grund til at se kampen. Vi vidste jo allerede, hvad der ville ske. Når Emiraterne her vinder i næste måned, når de skal møde Inter i finalen, så er det tredje år i træk, at de vinder Champions League. Og så sidder derude og tænker, hvad? Ej, det er det da ikke. Det er jo første gang i historien, at Emiraterne vinder Champions League. Nej, det er det sådan set ikke. Mine damer og herrer, for 2 år siden, der mødte Emiraterne Chelsea i finalen. Og den eneste grund til, at de ikke vandt finalen der, det var fordi, at Kanté spillede den bedste kamp nogensinde. Ikke? Der ramte han et gudeniveau, og fordi Guardiola stillede op uden en defensiv midtbanespiller. Sidste år, der havde de også vundet semifinalen mod Real Madrid, men hvor Rodrigo scorede 2 mål til allersidst, og de havde vundet nemt over Liverpool i finalen. Så de har faktisk vundet Champions League 3 år i træk. England, der bliver de mestre her i weekenden, hvor de så har vundet 5 ud af de sidste 6 år. Ikke? Og de kommer til at vinde de næste 5 år også. Så ja. Og næste år vinder de også Champions League. Eller hvis de ikke vinder Champions League, så er det sådan noget med, du ved, så er der brug for et eller andet mirakel, hvis det ikke skal ske. Så ja. Velkommen til virkeligheden. Emiraterne vinder, og jeg lavede som sagt videoen tidligere på dagen, hvor at jeg sagde, at der ikke var nogen chance for, at Real Madrid kunne komme i finalen. Jeg vidste jo godt, du ved. Første kamp, der var der dommerskandalen, ikke? På udebane har de nogle gange lidt problemer, men på hjemmebane, der er det en joke, ikke? Der var ikke noget at gøre. Sådan er det. Altså, når du kan bryde alle financial fair play regler, når du kan gøre, hvad du vil, når du kan købe dommerne, ikke? Dommerne er købt, og det er så ikke altid, at der er behov for, at dommerne skal støde, du ved. Vel, i dag var der ikke behov for, at dommerne skulle give dem noget hjælp, du ved, vel? Fordi Real Madrid var ikke til stede. Men når der så er problemer med problemer, når de så ikke spiller så godt, det er jo mennesker, man har med at gøre trods alt, jamen så får de jo hjælpen, som vi så sidste uge, hvor bolden var sådan et stykke ude, ikke? Og de så alligevel får målene, du ved, ikke? Så der er ikke noget, der er ikke noget at gøre mod Emiraterne her. De har vinder Premier League. De har allerede vundet Premier League næste 10 år. Det har de allerede gjort, ikke? Og det har været 6 ud af de sidste 6 år, hvis det ikke har været for Liverpool og coronasæsonen. Så ja, der er ikke noget at gøre, mine damer og herrer. Der er intet at gøre. Når du på den måde kommer for ingenting, du køber alle misserne i hele systemet. Du køber alle folk i FA. Du køber, når de skal i retten for de her 115 overtrædelser af financial fair play. Jamen, du får de bedste advokater, som manipulerer lovene, som du truer dommerne på livet. Du ved, enten truer du dem på livet, truer deres familier, eller du køber de dommer, der sidder og dømmer i den pågældende sag, ikke? Dem køber du. Så det er, ja, der er ikke noget at gøre der. Og husk den sag, som kommer til at køre med de der 15, hvad hedder det, overtrædelser, det kommer til at køre for lukkede døre, så offentligheden ikke kan følge med i, hvad der sker, ikke? Og det er jo også den måde, de har fået pengene på, de forenede arabiske emirater. Hvordan tror du, de folk, der sidder i toppen af landet, hvordan tror du, de har uendelige milliarder, mens befolkningen, de har 0 kroner? Tror du, at de har været, tror du, de er søde mod deres befolkning? Tror du det? Tror du, de er søde mod befolkningen? Nej, det er jo ting på kanalen, vi ikke kan sige. Det er jo meget, meget brutalt på den måde, man skal undertrykke hele befolkningen for at få fat i pengene. Ikke? Så ja. Velkommen til verden, velkommen til Qatar. De fik VM efter hvor mange migrantarbejdere var der døde? 5.000, 6.000 og så videre, så de kunne få lov til at afholde VM. Du ved,
der er ikke så meget at gøre. Der er ikke så meget at gøre mod de der store penge der, og de der psykopater, der sidder i spidsen for de der oliemisser, du ved, ikke? Og den eneste måde, man kan bekæmpe psykopaterne på, det er for eksempel, hvis United kan få Qatar ind, så i hvert fald, du kan stadig ikke bekæmpe det, men så har du i hvert fald en mulighed for at bekæmpe det, du ved, ikke? Så ja, der var ikke noget at gøre, mine damer og herrer. Det var forventet, og det er fremtiden, det her. Det er klubber, som kommer ud af ingenting med vold, med trusler, og så videre, og så videre. Og det, der er værre end det, jamen så, og korruption, så kan du købe dig til det hele. Der er ikke noget at gøre. Det her, det har ikke med fodbold at gøre. Det har noget med en masse andre ting at gøre, ikke? Så ja, Emiraterne i finalen, 4-0 mod Real Madrid. Og som sagt, jeg lavede jo videoen, hvor jeg sagde, at de ikke har nogen chance. Fordi jeg vidste godt, at det her ville ske. Jeg vidste jo godt. Jeg har jo set Emiraterne en del gange, eller så. Og jeg ved godt, hvilken stil det er, der bliver kørt, ikke? Så ja, jeg håber, I nød det. Jeg håber, I glæder jer til finalen. Der er ingen grund til at se finalen. Måske den kedeligste finale, vi kommer til at se i nyere tid. Hvor det resultat er afgjort på forhånd, du ved. Sidste år var der noget spænding mellem Liverpool og Real, du ved. Men resultatet er afgjort på forhånd. Det kommer til at blive 2-3-4-0 alt efter, hvor mange af chancerne de scorer på, du ved. Ikke? Det kommer til at blive en joke. Inter kommer ikke til at have en chance. Real Madrid i dag, altså, du vidste, at de ikke havde nogen chance, da der var spillet 2 minutter. Du ved, altså, det vidste du, du ved, ikke? Når du har en klub her, som går fra at spille med om nedrykning, til på nogle få år, at de kan vinde 5-1 samlet over Real Madrid, er en klub, som kun har deltaget i Champions League en gang, før de overtog Emiraterne overtog, mens jeg så siger de her, så de deltager i Champions League én gang i 1967 eller 69. En eneste gang har de deltaget i Champions League. Altså har de aldrig nogensinde deltaget før. Men med de her penge her, ja, og de trusler, og den måde, de kører deres lækre land nede i Mellemøsten på, ja, så er der altså ikke noget at gøre med dem og her. Det her, det har ikke noget med fodbold at gøre. Det er heller ikke noget med fodbold at gøre, at Katar slår migrantarbejderne ihjel. Det har det ikke. Vi er en del af et show, og jeg håber, at man kan se det. Jeg er ikke overrasket. Jeg vidste godt, som sagt, at der ikke var nogen chance for, at Real Madrid kunne vinde. Ingen chance, mine damer og herrer, var der. Som sagt, jeg lavede jo en video med det her tidligere i dag. For 11 timer siden, Real Madrid har ingen chance for at komme i Champions League finalen. Hvis man ser fodbold, og hvis man følger med i tingene, ja, så kan man jo godt predikte inden, at der ikke var nogen chance for at komme i Champions League finalen for Real Madrid. Vi fortsætter med at se fodbold, vi fortsætter med at fokusere på de sekundære placeringer, vi fokuserer på, om United kan få top 4. Ikke United skal møde Emiraterne her i FA Cup-finalen. Den kamp er afgjort på forhånd. Emiraterne har vundet. Men vi bliver nødt til at fortsætte med at se det jo. Og så må vi bare snakke om, Emiraterne slår folk ihjel hjemme i hjemlandet, som de jo gør. Det er jo det handler om, ikke? Sådan er det, Beppe. Der er ikke noget at gøre. Jeg kan ikke tage til Emiraterne og ændre noget. Jeg kan ikke få den engelske regering til at smide dem ud af landet. Jeg kan ikke få FA til og smide dem ud af Premier League, som de skal. Du ved, de har sigtet dem for 115 lovovertrædelser af Financial Fair Play, men de kommer ikke til at blive dømt for noget af det. Vel, man har de rigtige advokater, og de har uendelig penge. De kan fyre uendelig penge på advokater. Uendelig. Og din retssag kommer til at foregå bag lukkede døre. Der er ikke noget at gøre. Det her, det er fremtiden for fodbolden. Emiraterne vinder Champions League for tredje år i træk. Som sagt, det er tredje år i træk, de vinder, ikke? Og Premier League vinder de her nu 5 ud af de 6 gange, og de kommer også til at vinde de næste 10 år, kommer de også til at vinde. Det er det fremtiden for Champions League, og fremtiden for Premier League. Jeg håber, I nyder det, at det er mordere, der vinder det hele. Det håber jeg, I nyder, for det er fremtiden.